Ja, i den første time, der var det sådan det meget grundlæggende. Hvad vil det sige, at Israel er Guds udvalgte folk? Det vil ikke sige, at Israel har en anden måde at blive frelst på. Der er Bibelen fuldstændig, tindrende klar. Når det gælder frelse, så har Gud kun givet os et eneste navn, som vi kan blive frelst ved. Og det er Jesus. Der er ingen frelse udenom ham. Og det er lige meget, hvad for et menneske vi er, hvad for et folk eller slægt vi tilhører. Jesus er den eneste, der har båret vores forbandelse og skyld. At Israel er Guds udvalgte folk, det betyder, at de er det redskab, Gud har skabt sig, fordi han elsker, virkelig elsker os. Og da han skabte verden som Edens have, som paradis, så var det fordi, at det virkelig var det, han vil have, at vi skal leve i. Han mener det. Skabelsen af paradis var ikke en fejltagelse. Det var den verden, han vil have. Han ønsker at se os leve for evigt i et paradis. Uden alt det, der nu gør ondt. Derfor skabte han Israels folk. Udvalgte han dem for at bruge dem som redskab. Først til, at Jesus kunne bære vores skyld. Og så til, at Jesus kan komme tilbage synligt og genoprette paradis på en ny jord. Det er Guds plan. Undervejs i det, der bruger Gud også Israel til at tale til os her og nu. Når vi i den første time ser på, hvordan Gud han bruger Israel som redskabet til at gennemføre frelsesplanen helt frem til det store mål, når Jesus kommer igen. Men mens vi er undervejs frem mod det, og stadigvæk lider under syndefaldets følger, at vi ikke sådan direkte kan se Gud. Ikke direkte på samme måde som Adam og Eva kunne det i paradiset, kan høre ham. Der har Gud et ord, en åbenbaring til os. Og der bruger han også Israels folk til at give os. Han har noget, han ønsker at sige til hver enkelt af os. Og det siger han i sit ord. Gennem det, han sagde til Israels folk først. Og det er det, vi skal se på her i den anden time. Hvordan Gud taler til os gennem Israels historie. Og nu tænker jeg på derhjemme, da jeg sådan skulle lægge planen her sammen med at skulle skrive til Johan, ligesom hvad jeg forestiller mig i de forskellige timer, ikke også? Så tænker jeg, i den her forsamling, der ved jeg jo, der er rigtig, rigtig mange af jer, der sidder og kender Bibelen virkelig godt. Og jeg tror, at mange af os, vi tænker, hold da op, der er godt nok mange eksempler i Bibelen på, at Gud bruger Israels historie til at tale til os. Det er jo nærmest Bibelen fra først til sidst, ikke? Han bruger det, der sker i Israel. Tag Josvas bog, Dommerbogen, Samuelsbøgerne, kongebøgerne, krønikebøgerne. Det er Israels historie. Og hvorfor er det med i Bibelen? Fordi Gud der taler til os. Bare lige en parentes, ikke også?
Det er derfor, det er så ufattelig vigtigt, at vi får givet kærligheden til Bibelen videre til den næste generation. For i Bibelen, gennem det Bibelen siger om Israel, der taler Gud til os. Og ved I hvad? Vores børn og vores børnebørn og hele den næste generation, de skal have muligheden for at høre Gud tale til sig. Det er jo det, vi ønsker aller stærkest for vores børn og børnebørn og de næste generationer, ikke også? At de selv møder Gud. At de personligt hører Gud tale til sig. Derfor er det så alt afgørende, at vi får givet kærligheden til Bibelen videre til den næste generation. Vi skal simpelthen hjælpe dem til at se, hvad det er for en skat, Gud han har givet os her. Hjælp dem. Giv dem bibelundervisning. Oplære dem. Så de virkelig opdager, wow, her taler Gud til mig. Det er en opgave til os. Så jeg tænkte, hold da op, der er mange muligheder her. Jeg vil gerne give et eksempel på, hvordan Gud bruger Israel til at tale til os. Og der er virkelig mange muligheder. Men jeg er endt med at sige, jamen det eksempel, jeg gerne vil tage frem, det er fra 2. Mosebog. Og det har også lidt at gøre med det tidspunkt af året, hvor vi er nu. Vi har lige fejret påske, og gennem det, der sker med Israel i 2. Mosebog, der taler Gud så stærkt til os om påske og pinse. Og derfor er 2. Mosebog et fantastisk eksempel på det, som vi skal se på nu her, at Gud bruger Israels folk til at tale til os igennem, og Gud bruger Israels folk til at gennemføre frelsesplanen. Det sidste, det har vi set på i den sidste time. Nu skal vi se, hvordan Gud bruger Israels folk til at tale til os. 2. Mosebog. Og første del af 2. Mosebog, den handler om påske. Og det tror jeg faktisk tit, det er det, vi er meget bevidste om. Det tror jeg faktisk godt, ikke også? Beretningen om den første påske i verdenshistorien. Israels folk, der var slaver over 400 år i Egypten, virkelig led under slaveriet. Altså, det var jo barbarisk. Jeg har nogle gange tænkt på, at når vi læser, altså det er historie generelt, men også nogle gange, når vi læser den bibelske historie også, så kan det godt blive bare sådan en lille smule teoretisk, hvis I forstår, hvad jeg mener, ikke også? Altså vi læser, når Israels folk var 400 eller 430 år i slaveriet i Egypten, og så er vi straks videre, ikke også? Men hvis man lige sådan tænker på, hvad det betød. Jeg ved godt, starten var sådan set god nok, ikke også? Under Josef og det er ikke. Men så udviklede det sig til slaveri, der var så barbarisk, at hvis man prøver virkelig at tænke over det, de mennesker gennemgik, jamen, det var simpelthen ikke til at holde ud og tænke på, vel? Og de var jo mennesker som os. Med menneskelige følelser, med familier, der led. Og så kender vi jo historien fra 2. Mosebog, ikke også? Hvordan Gud giver Moses opgaven. Før mit folk ud. Og Gud har lagt det hele til rette. Moses, hans opvækst, hele historien. Jeg tror, at de fleste af os husker den klart, ikke? Gud har lagt det hele til rette, og så sender han Moses til farao. Lad mit folk gå. Og farao vil selvfølgelig ikke lade slaverne gå. Hvorfor? Altså billig arbejdskraft. Det er ikke noget nyt, ikke også? Det er altid en god ting for dem, der arbejdsgiverne, der sidder på det her, ikke også? Og i den forstand var farao jo en form for arbejdsgiver, ikke også? Hvorfor skulle han give slip på billig gratis arbejdskraft, ikke? Og de kunne arbejde til de døde, og så kom der bare nogle flere. Så det var jo i hans øjne en dårlig historie.
Og så kommer beretningen om de 10 plager. Gud sender en plage ind. Og nogle gange, der bøjer farve sig sådan lige et kort øjeblik, ikke? Og så siger, så gå. Og når så plagen forsvandt og ophørte, så siger nej. Og så stoppede han den og gjorde slaveriet endnu værre. Altså, sådan har vi det jo gang på gang i starten af 2. Mosebog, ikke også? Og så til sidst siger Gud, at nu vil han dømme Egypten. For det oprør mod hans vilje. Fordi grunden til, at Israels folk skulle ud af Egypten, var selvfølgelig, fordi Gud havde med lidenhed med dem og ønskede at frelse dem. Men grunden var jo også en anden. Grunden var os. Tænk, hvis Israels folk var uddøde under slaveriet i Egypten. Så var Guds store frelsesplan mislykkedes. Så var Jesus aldrig blevet født. Så havde vi været på vej mod fortabelse. Så når det var vigtigt for Gud at føre Israels folk ud af Egypten, så var det for deres skyld, i hans store barmhjertighed. Men det var også for vores skyld. Israels folk skulle tilbage til Israels land, som Gud havde sagt til Abraham. Fordi frelsesplanen skulle køre videre. Og så har vi beretningen om påsken i Egypten, ikke også? Den sidste plage, hvor Gud vil gå igennem Egypten og holde dom og slå den førstefødte i hver familie ihjel. Og så kommer jo det der fantastiske illustration af det, Jesus gjorde for os i påsken, ikke også? Gud siger til Israels folk, at de må slagte et lam og smøre blodet på dørstolperne. Udvendigt. Og når Gud holder dom i Egypten, så de førstefødte, der sidder inde bag ved dørene med blod på dørstolperne, de bliver reddet. For lammet er død i stedet for dem. Det er første del af 2. Mosebog. Den nat, der reddede Gud, frelste Gud Israels førstefødte og hele folket ud af slaveriet i Egypten. Det er ikke mærkeligt, at vi i Nye Testamente får forkyndt, at det Jesus gjorde, da han døde på korset, det var, at han var vores påskelam. Al forbandelsen blev lagt på ham, og han døde, for at vi skal gå fri. Så Gud bruger første del af 2. Mosebog til at tale til os om, hvordan vi bliver frelst. Vi bliver frelst ved at have påskelammets blod, så at sige, på dørstolperne. Hvis du har det, så er det ikke afgørende, hvordan du er. For tænk på israelitterne inde bag ved dørene i husene. Jeg tror, der er nogle af de førstefødte. Der er sikkert nogle af dem, der virkelig har haft tillid til Moses og tænkt, yes, det går det her. For Moses har selv fået budskabet fra Gud, at hvis der er blod på dørstolpen, så bliver vi reddet. Men jeg tror også, der var førstefødte. Altså, nogle af os er førstefødte, ikke også? Kan I forestille jer det? Og sidde derinde i husene og høre skriget, da Gud gik igennem Egypten fra alle egypternes hus, hvor de førstefødte døde. Jeg tror, der er nogle af de førstefødte, hvis hjerter har hamret, som har været virkelig bange. Holder det der med lammeblodet på dørstolperne? Jeg tror, der er nogen, der har været henne hos deres far og siger, far, har du husket alle dørene? Og også bagdøren. Men ved I hvad? Det afgørende, det var ikke, hvordan de førstefødte var. Det afgørende, det var, om de havde blodet på dørstolperne.
så blev de reddet. Og igennem det, der taler Jesus til os. Det er afgørende for os og vores forhold til Gud. Det er, om vi har modtaget Jesus som vores påskelam. Og vi har bekendt vores synder for ham. Så er vi reddet. Om vi er fulde af vished og jubel, eller vi er rystende nervøse, fordi vi ved, hvordan vi er. Det afgørende, det er blodet på dørstolperne. Hold da op for et budskab, Gud han taler stærkt til os gennem Israels historie. Udvandringen af Egypten. Og så fortsætter det. Og det er det, vi skal prøve at se på anden halvdel af 2. Mosebog. Hen i kapitel 19. Prøv lige at gå med hen der, fordi der er der noget meget, meget specielt i 2. Mosebog kapitel 19. Og jeg vil lige læse det. Og det er faktisk så specielt, så bibeloversættelser er en lille smule forskellige, fordi det hebraiske er ret vanskeligt at oversætte her. Og jeg har lige tjekket i en færøsk bibel. Man kan forstå, at I har også forskellige bibeloversættelser på færøsk, ligesom vi har i Danmark, ikke også? Den gamle færøske bibel, som jeg lånte den anden dag, der står det faktisk ret lige som den danske. Men i den danske oversættelse, så står det sådan her. I den 3. måned, efter at israelitterne var draget ud af Egypten, netop den dag kom de til Sinais ørken. De brød op for Refidim og kom ind i Sinais ørken og slog lejr i ørkenen. Der slog Israel lejr over for bjerget. Lag mærke til det meget mærkelige udtryk. I den 3. måned, netop den dag. Det kan man faktisk ikke sige på dansk. Altså, hvad for en dag? Altså, hvis det nu stod i den 3. måned, netop i den måned, men der står i den 3. måned, netop den dag. Hvilken dag? Allerede de gamle jødiske rabbinere undrede sig her. Og de sagde, det må altså være en helt speciel dag i den 3. måned. Og deres forslag, og der er rigtig gode grunde til det, så jeg citerer det bare her. De sagde, når der taler om på den måde en bestemt dag i en måned, så er det den første dag i måneden, som i den hebraiske bibel, i den hebraiske kalender, har en særlig vægt. Månedens første dag. Altså, i den 3. måned, på nymånedagen, den første dag i måneden. Hvis den tolkning er rigtig, og det er der meget, der tyder på, så ved vi, hvor lang tid der er gået fra udvandringen af Egypten. For hvornår var den der påske, hvor de skulle smøre blod på dørstolperne? Den var den 14. og 15. i den første måned. Den jødiske kalenders måneder er lidt kortere end os, fordi de bygger på månen, og det vil sige, at de er cirka de der 4 uger. Ikke også? Og det vil sige, at man kan sætte et regnestykke op, der ser sådan her ud. De drog ud midt i den første måned. Det vil sige, så var de 2 uger undervejs i den første måned. Fra den 15. og så resten af måneden. Og så er der gået hele den anden måned, det er 4 uger mere, så er vi oppe på 6 uger. Og begivenhederne i kapitel 19, inden vi kommer til, at Gud slutter pagt med dem og giver dem de 10 bud, varer cirka en uge. Så er vi oppe på 7 uger. Fra udvandringen af Egypten og ind til det, vi så skal læse om i anden halvdel af 2. Mosebog. 7 uger fra påske. Det er pinse. Så det vi læser om her fra 2. Mosebog kapitel 19 er pinsen. Og her tror jeg, at mange af os kristne, at vi er meget bevidste om og ved godt, at udvandringen af Egypten, det var den første påske. Og jeg tror også, at mange af os
virkelig har hørt det der stærke budskab, ikke også, om Israel, påskelammets blod, som et budskab, en tale til os, om det Jesus gjorde i påsken. Men anden Mosebog fortsætter. Første del taler om påsken, anden del taler om pinsen. Og derfor synes jeg, at det var et ret oplagt sted at tage som eksempel netop nu, hvor vi lige har fejret påske for nylig, og nu er på vej mod pinse. For det er lige præcis det, Gud taler til os om gennem Israels historie i anden Mosebog. Hvad der skete i påsken, og hvad der skete i pinsen. Så anden Mosebog, kapitel 19-40, handler om Israels pinse. Faktisk er det også i den jødiske tradition den dag i dag, når man fejrer det, som de kalder ugefesten, 7 uger efter påske, altså den jødiske pinsefest, så er det faktisk åbenbaringen på Sinai, man fejrer. Så det indgår simpelthen fuldstændig i den jødiske festkalender den dag i dag. Men for os kristne, der tror jeg, det er noget, der i hvert fald for mange af os er gået lidt i glemmebogen, at vi kan lære om pinsen i anden Mosebog. Vi ved, vi kan lære om påsken, men vi kan også lære om pinsen. Og det er det, jeg har lyst til. Og det giver jo sig selv, at nu kommer der ikke en bibeltime, hvor vi går igennem alle kapitlerne her fra kapitel 19 til 40. Ikke også, fordi så bliver aftensmaden først i morgen aften, tror jeg, eller sådan et eller andet. Så det kan vi ikke. Men vi skal følge den røde tråd igennem anden del af anden Mosebog. For her taler Gud til hver enkelt af os om, hvad han gjorde ved Israels folk, som han lige havde frelst i påsken med påskelammet. Hvad gjorde Gud ved dem i pinsen? Og gennem det Gud gjorde med Israel i pinsen, der taler han til os om, hvad han gør med os. Fuldstændig ligesom han bruger Israels påske dengang i Egypten til at tale til os om, hvad Jesus gjorde for os i påsken. Anden Mosebog, kapitel 19-40, handler om det, Gud gjorde med Israel i pinsen. Og hvis man skal sammenfatte det meget, meget kort, så handler det om, at det folk, Gud havde frelst af nåde, fuldstændig ufortjent, alene ved påskelammets blod, det fører han til Sinai bjerg. Og ved I, hvad han så gør der? Så overøser han dem med pinsegaver. Pinse er en lang overrækkelse af gaver fra Gud til det folk, han netop har frelst i påsken af nåde. Lad os prøve at se på, hvad det er for nogle gaver, Gud gav Israel ved Sinai bjerg. Og den første gave, der har vi sådan set allerede læst det her, fordi den hænger sammen med, hvornår var det nu, de kom til Sinai bjerg. Og det har vi jo lige læst i vers 1. I den 3. måned efter israelitterne var draget ud af Egypten, netop den dag kom de til Sinais ørken. Hvor længe blev de der? Ja, altså, det læser vi, og vi skal faktisk helt om i 4. Mosebog. For at læse det, i 4. Mosebog, kapitel 10, der hører vi om, at Israels folk drager væk fra Sinais bjerg. Så de er ved Sinais bjerg fra 2. Mosebog, kapitel 19, til 4. Mosebog, kapitel 10. Hvor lang tid er der der? Jo, det hører vi, fordi i 4. Mosebog, kapitel 10, der hører vi, at den dag, de drager væk fra Sinais bjerg igen, det er i det 2. år, i den 2. måned, på den 20. dag.
Det vil sige lige bortset fra en uge, så er det et helt år. Et helt år lå de ved Sinai bjerg. Og i det år, der skete så resten af 2. Mosebog, hele 3. Mosebog og de første 10 kapitler næsten af 4. Mosebog. Det foregår der ved Sinai bjerg. Altså, bare lige en parentes, ikke også? Lige bortset fra Jesu liv her på jorden, så er det en af de perioder i hele verdenshistorien, som Bibelen bruger flest sider på. Har I tænkt på, hvor vigtigt opholdet ved Sinai bjerg er? Det er meget, meget svært at finde perioder i Bibelen på et år, som Bibelen bruger så mange sider på. Hvis vi lige ser bort fra evangelierne og Jesu liv selvfølgelig, ikke også? Det siger noget om, hvor vigtigt det er, det der skete ved Sinai bjerg. Så Israels folk kommer her. Hvorfor skulle de være så lang tid ved Sinais bjerg? Jo, det får vi et indtryk af, når vi læser, hvad der skete der. Prøv lige at tænke på baggrunden, ikke også? Israels folk var lige kommet ud af Egypten. Det der grusomme, forfærdelige slaveri. Så var Moses kommet, og man kan næsten fornemme, ikke også, begejstring hos slaverne. Hold op, vi skal befries! Og så sagde farao, nej. Kan I fornemme sindstilstanden hos israelitterne? Så sender Gud den første plage. Og Moses og farao, han siger, gå! Og så er de helt op igen. Ja, nu skal vi gå! Stop! Kan I se, hvordan Israel har haft det? Der i den der lange periode med de 10 plager. Håb! Fortvivlelse! Nyt håb! Dyb fortvivlelse og værre slaveri. Og det er altså et folk, der i generationer har været slaver med slavementalitet. Og så til sidst, med hele angsten for de første fødte, ikke også? Og så kommer de endelig ud, og pludselig er havet der foran dem. Og faraos her bagved dem. Nej, nu var vi lige kommet ud, ikke også? Og så dybt ned, ikke også? Og så åbner havet sig. Gud gør det under. Og så drukner faraos her. Prøv at forestille jer mennesker, der har gennemgået det. Og så kommer de ud i ørkenen, ikke også? Og hvordan skal vi leve? Og hvad skal vi spise? Og hvad gør Gud så? Så giver Gud lige en recept på 1 års bibelcamping ved Sinai bjerg. Hvor folket lige kan falde fuldstændig til ro. Og så få masser af bibelundervisning gennem Moses, ikke også? Prøv lige at se Guds omsorg. Han førte dem ud, og så det første, han giver dem, det er hvile. Guds omsorg for det folk, han lige har frelst af noget. Vi ser præcis det samme i Nye Testamente. Kan I huske de steder, hvor når Jesus har sendt disciplene ud, 2 og 2, for at gå rundt og vidne om ham. Og når de så kommer tilbage, så siger Jesus, kom med mig til et øde sted, hvor I kan hvile jer. Vi ser præcis det samme i skabelsen. Ikke også? 6 dages arbejde. Og så siger Gud, den 7. dag skal I have som hviledag. Det Gud gjorde i skabelsen, det Jesus gjorde med disciplene, det er det Gud gjorde med sit nyfrelste folk. Han gav dem hvile. Det er en pinsegave. Ny Testamente lærer os,
at det er også det, han vil give os. Og jeg tror, at nogle af os er virkelig dårlige til at modtage den gave fra Gud. Og det skal vi ikke være stolt af. Gud har skabt os. Han ved, at nogle gange har vi brug for hvile. Og han ønsker at give os det. Kan I se Guds omsorg? For det folk, der psykisk jo må have været fuldstændig, gennemgået noget dybt forfærdeligt. Og så ordinerer Gud så at sige, hvile ved Sinai bjerg i et år. Men der er flere gaver. Allerede i det, vi lige har læst her, ikke også? Der står noget mærkeligt i vers 2. De brød op for Refidim og kom ind i Sinais ørken og stod lejr i ørkenen. Der stod Israel lejr overfor. Og så står det, og det er helt rigtigt oversat på dansk, men det er meget mærkeligt. Så står der overfor bjerget. Hvad for et bjerg? Det står i bestemt form. De stod lejr ved et helt bestemt bjerg. Man skulle tro, at der ville stå, og så stod de lejr ved foden af et bjerg, eller sådan et eller andet, ikke også? Men der står bjerget. Hvad for et bjerg? Det ved vi. Ja, det er Sinais bjerg, ikke også? Men vi ved, hvorfor det står på den måde. Fordi det var det, Gud havde sagt til Moses, da han kaldte ham. Dengang med den brændende tornebusk. Moses, nu skal du gå til Farao, og så skal du føre mit folk ud til det her bjerg. Og så får Moses besked på, at her skal I, i den danske oversættelse står der dyrke mig, det bryder mig ikke så meget om det udtryk, men tilbede mig. Her skal I tilbede mig. Det folk med hele deres slavementalitet. Gud giver dem lov til at komme til Sinai bjerg og være med i tilbedelsen og lovsangen til hans ære. Og så kan vi godt tænke, ikke også, at det var ikke noget at råbe hurra for, det folk der, ikke også. Himlens og jordens herre, der har 10.000 vis af engle, der står hele tiden, også lige nu, i den himmelske verden, og tilbeder ham, og siger, hellig, hellig, hellig er Herren, herskars herre. Det sker lige nu. Esaja så det, Johannes så det. Det sker døgnet rundt, nat og dag. Gud havde da ikke brug for mere tilbed, og der slet ikke er nogen bortløbende slaver. Da menneskeligt jo må have været fuldstændig ikke noget at samle på. Men Gud giver dem lov til det. Han siger til de her bortløbende slaver, som han lige har frelst ved påskelammets blod, han siger, kære Israels folk, nu må I være med i det store kor af alle englene i den himmelske verden, der tilbeder mig. Det svarer til at komme i audiens hos, meget mere end kong Frederik på Amalienborg, ikke også? Kongernes konge, og stå der sammen med alle de hellige engle, ikke også? Og så kommer man i sit beskidte arbejdstøj, og forresten træt og udmarvet og fuldstændig. Og så får man lov til at stå der sammen med alle dem i de flotte uniformer og være med til at tilbede kongernes konge. Sikke da en gave, de fik. Nye Testamente viser os, at præcis det samme gælder os. Gud har frelst os, for at vi skal være med til at give ham ære. Det får vi lov til. Alle os, med alle de skrøbeligheder og mangler, vi godt kender.
når vi er frelst ved påskelammets blod, så vil han gerne også have takkesang fra os, selvom vi på ingen måde er værdige til det. Det er en pinsegave. Jeg har lige skrevet skriftstedet ned, 2. Korintherbrev 4:15, det kan I selv læse senere. Vi skal lige se på, der er en tredje pinsegave, og det er den, der kommer i kapitel 20, som jo er et af de kendteste kapitler i hele Bibelen. Selv folk, der ikke kender Bibelen og ikke aner, det står i 2. Mosebog kapitel 20, de ved godt, hvad de 10 bud er. Ikke også? Og det her, det er kapitlet med de 10 bud. Det de ligger der ved Sinai bjerg. Så får de 10 bud. Eller rettere sagt, prøv lige at høre, hvad der står i kapitel 20, vers 1. Gud talte alle disse ord. Jeg er Herren din Gud, som førte dig ud af Egypten af trællehuset. Du må ikke have andre guder end mig. Og så kommer de 10 bud. Havde der nu siddet en sådan lille religiøs jødisk oplært, en der er gået i religiøs jødisk skole, ikke også? En lille knægt med kippa på hovedet og det hele sådan, ikke også? Så ville han lige have kigget rundt i forsamlingen her, og så ville han have sagt, tror jeg, hvorfor kalder I det de 10 bud? For det er jo ikke det, der står i Bibelen. Her står de 10 ord, ikke også? Gud talte alle disse ord. Man kan godt finde nogle steder i Bibelen, hvor der står bud. Men det, der står her, hvor det første gang er nævnt, det er ord. Og det får faktisk en betydning. For når vi tæller de 10 bud, hvad så er det første bud? Ja, altså, vores barnelærdom, ikke også? Den er jo tydelig nok. Du må ikke have andre guder end mig. Og så vil vores lille jødiske skoledreng her, ikke også? Så vil sige, jamen det er jo ikke det første. Og det har han ret i. For hvad er det første? Det er, jeg er Herren din Gud, som førte dig ud af Egypten. Det er det første. Ord. Det vil sige, de 10 bud begynder med, hvad Gud har gjort for os. Rigtig mange mennesker i Danmark og på Færøerne og ud over hele verden, de tror, at de 10 bud, det er Guds opskrift på, hvordan man bliver frelst. Ikke? Hvis du bare holder de 10 bud nogenlunde pænt, ikke også? Og et pænt menneske, så går det nok til sidst. Det er en fatal misforståelse af de 10 bud. Det er ikke sådan en, amerikansk selvhjælpsbog, ikke også? 10 måder, how to do it yourself, ikke også? Altså, du holder de 10 bud, så frelser Gud dig nok til sidst. De 10 bud, de er talt til mennesker, Gud allerede har frelst af noget. Ved påskelammets blod. Jeg har ført jer ud af ren nåde, og nu får I de 10 bud som vejledning. Nu har I ikke længere farve til at bestemme, hvordan I skal leve. Så nu får I mine gode bud som vejledning til jeres liv på jorden. Ikke for, at I skal blive frelst, fordi frelse, det er påskelammet. Det er det, der frelser. De 10 bud, det er Guds vejledning til, hvordan vi skal leve. Ren Guds store nåde og godhed. Gud giver sit frelste folk sin hjælp til at leve. Og som om det ikke var nok, så fortsætter gaveuddelingen i kapitel 24. Det er så næste gang, hvor i 2. Mosebog, hvor vi hører, at der sker noget, ikke også? De er ved Sinai bjerg, og så i de første 8 vers, der jamen ved I hvad? Der indgår Gud en pagt med Israels folk. Hvorfor valgte han ikke at indgå pagt med Egypterne, eller babylonerne, eller et stort, stærkt folk? Så vælger han de der usle, bortløbende slaver. Og vi ved fra ørkenvandringen, ikke også, at det var altså ikke kønt. Så var de utilfredse med mannaen og ville hellere have agurker i Egypten, og hvad ved jeg, ikke også? Men det er dem, Gud han vælger og siger, nu er vi sluttet sammen i en pagt. Fra Nye Testamentet, der ved vi, at det er præcis det samme, han gør med os. Han har sluttet en ny pagt med os. Fortjener vi det? Altså, at nævne den store, hellige Gud, og så i samme åndedræt os.
Det er jo helt forkert, ikke også? Vi hører ikke sammen med ham. Men han siger, jo, nu indgår jeg en pagt med dig, der er frelst ved påskelammets blod. Pinsegave. Og det er stadigvæk ikke nok. Længere ned i kapitel 24, så giver han dem en fuldstændig vild gave. Det ved Sinai bjerg, så inviterer han Israels ledere, de 70 ledere, et stykke op på Sinai bjerg, og Moses kommer helt op. Og ved I, hvad han så giver dem? Israels 70 ledere får lov til at få et glimt af Gud. Sådan at de kan gå tilbage og ned til folket og undervise dem om, hvor mægtig Gud er. Hvor stor Gud er. Gud åbenbarer sig for dem. De får et glimt af Gud, der sidder på tronen i den himmelske verden. Og Nye Testamente kommer og siger, det er præcis det, Gud vil gøre for os. Han er frelst i påsken. Han vil åbenbare sig for os. Viser stadig mere og mere. Han ønsker, at vi skal vokse i indsigt. Nye Testamente er fuld af steder, der taler om den her vækst i tro. Se mere af dybden og højden og bredden og længden af Guds nåde. Se mere af, hvem Jesus er. Det er en pinsegave. Har vi fortjent det? Gud skal tak og lov, så der ikke taler om fortjeneste her. Det er gaver til dem, han allerede har frelst af noget ved påskelammet. Og som om det ikke var nok, så er der én gave tilbage i 2. Mosebog. Prøv lige at se i kapitel 25, vers 8. Der siger Gud til Moses, de skal lave mig en helligdom, så vil jeg tage bolig hos dem. Gud, den højt ophøjede, der bor i himlen, det vi som børn sang om det himmelske palads. Omgivet af millioner af engle, der bøjer sig for ham og tilbeder ham og ophøjer ham i renhed, der sidder på en trone, der stråler i ædelstens pragt. Nu siger han, at han vil flytte ind i lejren sammen med de her slave mennesker, der lige er reddet ud. Og så siger han, I skal lave en helligdom. I skal lave et telt, hvor jeg kan bo. Og det går resten af 2. Mosebog med. Og så prøv at se, hvordan det ender om i kapitel 40. Til allersidst i 2. Mosebog, i kapitel 40. Og lad os bare lige læse fra vers 33, ikke også? Moses, han kom ned fra Sinai bjerg, og så lavede han det her. Så rejste han forgården hele vejen rundt om boligen og alteret, og hængte forhænget for portåbningen til forgården. Sådan fuldførte Moses arbejdet med tabernaklet, med åbenbaringsteltet. Og se, hvad der står i vers 34. Skyen dækkede åbenbaringsteltet, og Herrens herlighed fyldte boligen. Moses kunne ikke gå ind i åbenbaringsteltet, fordi skyen havde lagt sig over det, og Herrens herlighed fyldte boligen. Er I mærke til gentagelsen? Altså det er Bibels måde at understrege på, ikke også? Og det kommer 2 gange, fordi det er jo næsten utroligt. Himlenes herre flytte, altså det kan ikke være rigtigt, at han flytter ind i et telt ude i ørkenen, sammen med det her forpjuskede folk. Jo, det kommer 2 gange. I hørte rigtigt nok. Altså, det er sådan, Bibelen forkynder det, ikke også? Gud flyttede ind hos dem. Og så står der, på hele deres vandring, fra sted til sted,
brød israelitterne op, når skyen løftede sig fra boligen. Hvis skyen ikke løftede sig, gjorde de det ikke. De brød ikke op, før den løftede sig, for Herrens sky var over boligen om dagen, og om natten var der en ild i den for øjnene af hele Israels hus på hele deres vandring fra sted til sted. Gud flyttede ind hos dem, og resten af Israels ørkenvandring frem til det forjættede land, der fulgtes Gud med dem. Om natten, om dagen. Fortjente de det? Vi har godt nok mange historier i 2. Mosebog og 3. og 4. Mosebog om, at Israels folk syndede, og de gjorde oprør. Der var guldkalven, og der var, var der mange fejl. Men Gud fulgte med dem. Og Nye Testamentet siger til os, det gælder hver enkelt, som han har frelst i påsken. Se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Det er Helligånden. Det er pinsen. At Helligånden bor ved troen i vores hjerter. Kan I se? Gud bruger Israels historie til at vise os, hvad han gør med os. Påsken, hvordan han frelser ved påskelammet, Jesu blod. Pinsen, hvordan han, os der ikke fortjener det, overøser os med sine mægtige gaver. Han vil give os hvile. Han vil give os lov til at være med i tilbedelsen. Han giver os sine gode bud som vejledning. Han slutter pagt med os. Han viser os mere og mere af sin herlighed, åbenbarer sig for os. Og nu bor han ved Helligånden i vores hjerter. Dag og nat på vandringen frem til det forjættede land. Jo, Gud taler virkelig til os gennem Israels historie. Det var det, han sagde til Abraham. Abraham, jeg vil gøre dig til et stort folk, og så vil jeg bruge det folk til at bringe velsignelse ud på hele jorden. Når vi læser om det folk, så taler Gud til os og velsigner os. Jo, Israel er Guds redskab. Tak og lov for det.